Ja, det var Walk the Line, Johnny Cash i sin tid sang, og det er faktisk også titlen på arrangementet, det skal handle om. Nu kan jeg nemlig byde velkommen i studiet til Christian Møller Christensen og Steffen Nielsen, begge arrangører af Walk the Line, et døgn på ildsjælefodsporet. Godmorgen og velkommen til. Jo, tak skal du have. Og det handler om, er jo faktisk noget ganske alvorligt, nemlig at samle penge ind til knæk cancer her i løbet af efteråret. I må hellere selv forklare, hvad det er, fordi det startede som en idé om, at I også kunne være med til at bidrage til knækcancer, men på jeres helt egen måde. Så gik der lidt corona i den, og nu er I tilbage igen. Hvad er det et døgn på ildsjælsfodsporet at gå ud på? Jamen, i bund og grund, så går det ud på at samle penge ind til knækcancer. Og det gør vi ved, at man kommer til Bankop og melder til. Hvis man ikke har meldt til på vores... med en e-mail, men ellers så kommer man bare ned og melder sig og går en tur på ildsjælefodsporet. Og det er jo altså sådan en rute, der er lavet, og ideen er, at man så samler penge ind, og det er altså på forskellige måder. Blandt andet er der jo tilmeldingsgebyr, som man som deltager er med til at støtte et gode formål. Men så er der jo også personlige sponsorater, hvor venner, bekendte og arbejdsgiver osv. for løberen eller den gående, altså spytter i kassen. Og ved Christian, du bor faktisk ikke længere i Bankop, du bor faktisk i Svendborg, og siger, men det er også uden for Langeland, at der er interesse for det her. Ja, absolut. Altså, der er mange, der har en tilknytning til Bankop, som kommer, hvad kan man sige, i anførselstegn hjem, og bidrager på den ene eller den anden måde. Og der er jo flere former for sponsorater i det her, kan man sige, eller man kan donere og bidrage til det her. Og vi har almindelige sponsorater, hvor der er erhvervsdrivende, der har valgt at give et beløb, og så som deltager, så melder man til dem, og det koster 100 kroner. Og så kan man som deltager også, selv skaffe nogle kilometersponsorer og så videre. Og så er der faktisk også mange, der bare vælger at donere et beløb. 50, 100, 200, 300, 400 kroner, alt efter hvad man lige har lyst til at donere. Men det batter jo altså en del med de der kilometersponsorer. Var det 17.000, der var en af dem, der deltog, der løb ned op på sidste gang? Ikke? Ja, den gode Ivans svoger, Michael, samlede 17.000 sidste år. Det var helt imponerende, og han bor i Odense, så det er det her med netværket, der kommer hjem. Men jeg tænker, det må også være motiverende, ikke, hvis man aftaler med sin sponsor det der med, at der er x kroner per kilometer. Man tænker, ej, jeg kan ikke mere, jeg har ikke mere, men man tænker, ej, jeg giver den altså, de penge skal altså også, de skal altså også med i puljen. Ja, absolut. Altså, nu har jeg set Steffen de sidste 2 år komme svedende og haltende i mål, og virkelig give den gas. Jeg tror godt, jeg ved, hvad problemet er, Steffen. Hvad siger du? Jeg tror, jeg ved, hvad problemet er. Okay, lad mig høre. Jamen, det er simpelthen, at du ikke har fået fejret chokoladens dag ordentligt. Det er muligt. Ja, og det er jo i dag, det er chokoladens dag, så jeg tænker, hvis du vil forberede dig ordentligt, altså virkelig give den en skal, så tænker, så er det vel noget med en lækker lade i dag. Det tager vi. Ja. Hvad er jeres favoritchokolade? Jeg er mest på den mørke. Ja, den mørke? Marabu, tror jeg. Den helt almindelige marabu, ikke? Ja, den er nemlig også på. Den kan noget helt særligt. Men udover chokolade, så er der altså formålet at samle penge ind til knækcancer. Blandt andet jo altså med motionsbingo og en masse andre aktiviteter også. Det starter fredag kl. 18 i Bankop, og du kan høre meget mere om Walk the Line, et døgn på ildsjælefodsporet lige om lidt. Først god musik fra Dua Lipa og Elton John. Her til morgen handler det til gengæld om de varme hjerter i Bankop, der i weekenden samler ind til knækcancer. Det er jo altså arrangementet Walk the Line, et døgn på ildsjælefodsporet. Jeg besøger Steffen og Christian i studiet. Og udover de mange, der jo skal gå på ildsjælefodsporet, så er der også en masse aktiviteter. Hele eventen starter fredag kl. 18, men det er for lørdag, der for alvor gang i publikumsaktiviteterne. I bliver nødt til at fortælle, hvad motionsbingo er. Ja. Jamen, det er egentlig et bingo, hvor man køber en bingoplade på pladsen, og så ude på ruten på ildsjælefodsporet er der så nogle opslag med nogle numre på, hvor man så krydser af på sin bingoplade. Har man en fuld række, så er der en gevinst, når man kommer tilbage til målområdet. Så der er altså ikke nogen opråb, hvor der står og siger gamle Ole osv.? Nej, det er et tal ude på ildsjælefodsporet? Det er et tal ude på ildsjælefodsporet, ja. Ej, hvor er det smart. Ja. Så bliver der jo også mulighed for at opleve popcorn-dronningen. Ja. Vores lokale popcorn-dronning, hun kommer og laver popcorn lørdag fra 12 til 17 til børnene af Libetum. Og så uover det, så har vi jo også om lørdagen til børnene klovnen Jojo, som kommer fra 13 til 17. Ja, hele Sydfyns klovn, han er fantastisk. Ja. Jojo. Og det er jo altså også altså gratis at komme og være med i og deltage i. Og så ved jeg, at I jo ofte i Bankop plejer for en det nyttige med lidt nydelse. Der bliver også kongespil og mulighed for sådan lidt familieaktivitet, der bliver lørdagen, ikke? Ja, vi laver sådan en lille hyggeområde med lidt stylt og kongespil og stigegolf og
hvor folk kan tage en kamp eller hygge sig lidt med det. Og til de gætter jeg på måske mere modne, der er der petang-konkurrence. Ja, det er der. Hvad hedder det? De har lige holdt mesterskaber her i sidste uge, så jeg tror, de er godt, eller klubmesterskaber. De er godt jeg tror, de er godt varmet op. Ja. Jeg har lige lovet arrangøren bag det at sige, at man skal huske at tage sin egen kugler med. Ja. Godt poleret og blanke. Så hvad damerne gør, det ved jeg ikke. Og det der jo er både med motionsbingoet og med tangturneringen er jo det her med, at det er jo også en måde for jer at skaffe penge til den gode sag. Men det hele handler altså om at få samlet ind til Knæk Cancer. Lige om lidt skal det handle lidt mere om selve turen på ildsjælefodsporet. Først i selskab med Bruno Mars og Park Anderson. Sammen kalder de sig Silk Sonic. Og her er nummeret Skate. Klokken er blevet 16 minutter over 9. Her til morgen handler det om Walk the Line, et døgn på ildsjælefodsporet. Det er her i weekenden fra fredag kl. 18, og så et døgn frem, at der altså skal gås penge ind til Knæk Cancer. Jeg besøger to arrangørerne bag, nemlig Steffen og Christian her i studiet. Og det her, det er jo altså en invitation til dem, der ikke har nået at melde sig til, for det kan man jo stadig nå at komme, altså man kan stadig nå at gå med på ildsjælefodsporet, ikke? Ja, ja. Helt frem til på fredag kl. 18, eller faktisk i løbet af døgnet, kan man komme og melde sig ned på pladsen nede ved på Bagenkop Stadion. Nu skal man jo passe på med at sådan, sætte baren for højt, men sidste gang, da der var det her arrangement, der landede I på 125.000. 125.000 sidste år, ja. Det var helt vildt. Ja. Vi har da et håb om, at vi kan nå det op igen, men vi vil helst ikke skuffe os selv, men kunne vi nå det op igen, så kunne det jo være helt vildt fantastisk. Og udover der selvfølgelig er mange begge små, så tænker jeg, at hvis man skal nå så højt, så er der vel også nogle store virksomheder, der har været inde og byde ind og se, det her vil vi rigtig gerne med på. Absolut. Vi har haft et lille, hvad kan man sige, påfund i år med, at vi har lavet nogle gavechecks, hvor ligesom promoverer de erhvervsdrivende. Ja, du har faktisk taget en af dem med her i dag. Ja, som ligger hernede, ikke om, ja, hvor man kan se det, men hvad hedder det? Og der har vi faktisk skrevet 35 checks, alt fra 1.500 til 5.000, så det er jo helt fantastisk med den opbakning, der fra alle de erhvervsdrivende. Og det er altså virksomheder, der går ind og siger, den her vil vi gerne være med på. Og jeg skal lige sige, at nu er der rigtig mange fra Langeland, men det er ikke sådan, at det er forbeholdt folk fra Bagenkop eller Langeland. Alle er jo velkomne, som du sagde tidligere. Alle er velkomne, og MobilePay-nummer har åbent 24/7, så ja. Mange begge små. Det er inde på Facebook-siden Walk the Line, et døgn på ildsjælefodsporet, du både kan se meget mere om, hvordan du kan være med, hvordan du kan støtte arrangementet her, og så er jo altså, hvad der foregår lørdag, fordi det bliver også for os, der måske bare tilskuer, bliver det altså også en spændende dag med masse aktiviteter. Ja, altså der sker jo lidt hele tiden. Vi har jo Clown Jojo, vi har petang, og vi har det der område, hvor man kan hygge sig, og ellers bare komme og deltage, og Condi Bingo, og for øvrigt har vi også et lotteri, som man kan købe på pladsen. Og Hedos trøjer, en hest. Hedos trøjer kommer også. Det er rigtigt, den kommer også, hvor børnene kan komme ud og rent tur. Ja, voksne kan sikkert også, tænker jeg. Så det er altså bare med at komme ind på Facebook-siden Walk the Line et døgn på ildsjælefodsporet og se mere. Og så er det altså, jeg tror, velkomsttalen er 17:45, men klokken 6 her på fredag 6 om aftenen, der går det altså løs for alvor, ikke? Ja, klokken 18 går det løs. Jane Jægen kommer og holder, eller giver start, holder åbningstalen og giver startskud klokken 17:45. Walk the Line et døgn på ildsjælefodsporet. Jeg håber, I når i mål og når endnu flere penge end de 125.000 sidste gang. Held og lykke med det. Tak skal du have. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.